Nyskifte sang. Godmorgen. I tænker nok lige nu, what the fuck? Fordi det er mig, der sidder her, det er ikke Pete. Men ja, i dag der overtager jeg vloggen. Det bliver en dag med Filippa, men den kommer på Esthers kanal, fordi ja, vi havde lige lyst til, at der kom noget nyt content. Esther, hun kommer nok til at være med på vloggen. Det tænker jeg i hvert fald, hun gør. Vi skal bare følge en helt normal, kedelig skoledag med mig. Men vi skal nok prøve at gøre det så spændende som muligt. Her om 5 minutter eller sådan noget, så skal jeg mødes med Esther, fordi vi er idræt sammen. Er den fedt? Vi skal lave orienteringsløb. Ja, der tænker jeg ikke, at vi kommer med, så vi ses bare, når jeg er over på skolen. Så ja, see you. Ui, ej, fuck. Så ruller vi. Hej, vlog. Nej, du tager ikke med. Sig lige hej. Hej, videoblogger. Nej, Uwe, du vil ikke gøre det. Som cinemas kommer. Ja. Vi har biologi, men vi har Florian. Han kan ikke finde ud af det. Og Filip er med i gang med at lave prøveformen. Ja, og det er forfærdeligt. Hun har, om hun græder ikke. Ja, det kan godt sige det. Og jeg er sammen med Christoffer, drenge. Det hedder en, hvad det hedder, gorilla, tror jeg. Hej, jeg står til vlog. Det er min vlog i dag. Nå, Filippas vlog. Thumbnail, er I klar? Hej, hej, det er mig her. Nu er jeg på jagt efter en pige. Efter mig? Okay, vi skal lige finde Esther. Hej, Esthers vlog! Harald Hyllebrand, YouTube, filthy drill. Mups! Found her! Kæresterne. Okay. På samme tid. Hej, Laura. Hej, kusine. Hej, kusine! Yeah, den kom! Vi har stjålet Maries kæber. Hej, Marie. Må du godt selv prøve? Må jeg selv prøve? Ah, hej, med det bedste. Godt. Der kommer en Q&A lige om lidt. Oh, ja, det gør der. Det skal I glæde til. Hvis den her video får 4.000 likes, så kommer den Q&A. Her står den godt. Nej, det gider jeg sgu ikke. Åh, oh, kæft, hvor er det smukt, mand. Esther. Altså, det her, det er jo som erstatning for... Hvad er tvivl, Thor? Håber, de tager det her med. Ja, jeg bliver fucking, ja, jeg bliver fucking sur, hvis det ikke kommer. Jeg filmer. Film mig, ja, film, ja, ja, min tus. De her, der løber vandet, så det er der, vi har tænkt os at male. Starter med den. Ej, hvor er det grimt. Lortet virker. For fanden er det for noget pest. Ej, nej. Her! Jeg lavede sådan her, fordi det er vandpistolen, vi laver i dag. Hej, vloggen. Nu er vi hjemme med mig. Esther, hun er her. Det er godt nok, det er helt mærkeligt, at det ikke er min blog. Det er rigtig underligt. Ja, Filippa, hun æder, jeg har lige spist. Jeg drikker noget egekilde. Efter, der skal vi hen på skolen. Skål på den. Krati balloon. Ja. Et eller andet, eller jeg kommer til at tænke på det her, eller... Ja, vi skal høre en anden random sang lige nu, så. PM her, about to break the record. Ej, du kan komme op på 500. Det er nu værre. Okay. Så siger vi bare, at man er kvart af 400. Det er ikke mit kamera her, Flipper. Det er mit kamera. Hvis der er voldsomt i virkeligheden alle sammen. Nej, det er lige meget. Nu der er jeg kommet hjem her for et par timer siden. Klokken den er 4:15. Her klokken 7, så skal jeg ned på havnen med nogle af vores venner. Og så skal vi bare bade, fordi det er fucking varmt. Det er sådan 28 grader eller sådan noget. Men jeg vil bare lige lave en status for, at jeg var kommet hjem fra skole. Hvorfor er Pette jeg ikke? Fordi hun kunne ikke simpelthen ikke lide af. Og hey, blokken, nu er vi kommet ned på havnen. Men der er ingen, der tager bade, fordi der brænder med overalt. Så... Det er skide fedt. Nej, det er helt okay. Det er en YouTube. Det er bare en video. Se, der brænder med overalt. Man kan bare hurtigt se det. Det er sådan små mikro. Jeg er væk. Vi filmer. Okay, nu filmer. Den filmer. Nu er jeg også bange. Jeg bliver helt nervøs. Okay, vi står herude på Skovs Hoved. Havn, hvor vi hygger rigtig meget. Vi har lige været ude og få isblokken. Og jeg kan forstå på vloggen, at det er en dag med Filippa.